til norske Niels Omar og museumsbrager. Så godt for Rob van der Wal. Den gik op og plumpede en gang og fik en backfire i turboen, og det gjorde, at han tabte fuldstændig oplegning. 37. Hundebåbel! Jeg tror, det er nok. Han kom til at trække ben til venstre og måtte få højre fodbremsen over jorden. Sådan skal det være. Det var ikke godt. Slet ikke godt. Det lader til, at de fleste har kigget galt på banen. Eller også har de overvurderet deres motor og centerkræfter. Søren Bjergsen har i sådan en IO, som er bygget på metanol. Og denne gang gik det væsentligt bedre. Woody Woodpecker er jo søster til Rob van der Wal's Never Satisfied i IO. Det er jo ikke noget fuldbud. Spørgsmålet er, om det regner. Det er lidt træk. Jeg tror det ikke. Endnu en fuldbud Green Monster. Hansen og Elkjær Mikkelrøje. Det lyder ikke rigtigt. Det lyder ikke helt rigtigt. Men et træk på omkring de 70 meter giver det til Elkjær Metalboy.
Og så bliver der lavet turbotryk op i de 3 tryktrin, og vi nærmer os de 11-12 bar, når Dingo forlader hullerne. Det tror jeg også. Det bliver 100 centimeter. Og så er vi vist klar til Truck Power og Claus Larsen. Ja, der kommer der lidt her og der, og lidt vanddamp, og hvad har vi? Var det vist også ligesom om de tabte et eller andet undervejs? Ja, lad os lige få Larsen. Vi kan sætte lige lidt med Truck Power. Hvad har vi nu? Jeg synes du, det bliver bedre af det? Det bliver vel træk omkring de 70 meter. Vælger at lægge den. Igen, meget svært med at holde 42 liters Packard V12. Det er udlægget på godt og vel 80 meter. That's what killer me. Det er stadigvæk Museums Power in the lead. Og ligesom om at Løkhoff er fuldstændig. Det blev så ikke i dag. Poul er og fører stadig konkurrencen. Men der er vist ingen, der er i tvivl om,
med den